Rygterne siger altså, at vi er i gang med et kæmpe renoveringsprojekt inde i shoppen. Lad os lige se, hvad der foregår. Man skal da ikke stå og snakke med dem sådan her? Nej. Skal de ikke stå på et bord? Ja. Ja. Hvad er Benji? Ja. Hvad sker der her? Sepp Roy kom gå med nogle podcastmikrofoner. Jamen, det er ikke så meget det, jeg tænkte på. Det var mere alt det her herinde. Det er lidt mørkt lige nu, så man kan ikke se det så meget. Men vi er i gang med at få malet lofter, det kan man ikke sige. Lofter. Det skal være sort. Sort loft? Ja, sort loft. Okay, fedt. Og hvad med herover? Jamen, det er jo ikke... det er ligegyldigt. Skal vi ikke lige snakke om det? Det er sådan, at man har jo en helt masse forskellige kunder, der kommer ud. Det værste. De kameraer gør sådan her, din idiot. Det er fordi radiatorerne virker ikke. Der er piskoldt her. Og så, når man har en hel masse forskellige kunder, så kender man en, der kan det. Og så kender man en, der kan det. Og så tilbyder VVS sig selv, skal jeg lige, hvis du har noget, så kan jeg lige komme og kigge på det. Og så sagde jeg ja med det samme, og så tog han lidt ned og ned bagefter. Fanget. Ja, fortrudt. Ja, og vi skal have en ny lounge. Så det, men bare lige for at lige at blande lidt rundt i det. Det er skide fedt. Følg med. Se, hvad der sker. Jamen, vi kommer ikke til at ligge så meget af det her endnu, vel? Nej. Godt nok. Overraskelse. Bare forestil dig, lige pludselig så tager vi et gardin for. Eller fra, hedder det. Fra. Og så er der en hel masse. Det bliver fedt. Det bliver pissefedt. Men nu roder vi sygt meget dernede. Fordi... Hvad? Hvad? Kom nu for helvede. Hvad skal vi hernede? Du vil da ikke bare sige, kom nu. Don't cykel. Velkommen til vores nye podcast room. Room? Midlertidigt. Ikke? Det forstår jeg ikke. The thing is that we are gonna run a podcast, so we are right now building a stage for it, right? Yeah. The most trashy one, right. literally. Well, But, so yeah, we're just gonna clean up, pretty much. I don't even think we should clean up though. I'm around for like a. We will get a new podcast room, but that's something for later. Yep. Keep your eyes out. It's gonna be in English. Yes. And also maybe invite some non-native Danish speakers. Yep. Yep. International. International people. Nordic Collect is gonna go. Mr. Woodward. Shit. Are we done for now? I think this is a fun Should we have English. this? No, we need that. We need that for what? Yeah. To screw you. Ladies and gentlemen, welcome back to our new podcast. Off med Distorpøls. Umdøb. What's that? Umdøb? No, umdøb. Omdøb. That's like a rename. Oh, no, it's green. Yabba. Try look at the camera. Oh, yabba. Gluk, gluk. Gluk. It's green now. Oh. Yeah, the work. Okay. The work. Perfect. Okay. You do. Skal det her. Oh, crispy. Oh, damn, that was That good. was nice. That was nice. Skal jeg stadig snakke? Yeah. Just Hvorfor? keep talking. I want to see if how. Lad være at sidde og gæbe. Altså, hvad er det, du laver? Vi er i gang med at filme podcast her, Roy og mig, og så kommer du bare her og larmer, altså. Jeg snakker jo. Lede. Liv. Det er en Pokémon-far, der sidder sammen. Er du en Pokémon? Er du en Pokémon? Han har katte på, det er ikke okay. Hvorfor ikke? Hvad er du på? Mr. Donut. Mr. Donut. Mr. Fucking, I am a donut. fucking Snorlax. Snorlax. Nice Pokémon. Tic-tac. Hvorfor har du gået det der? Hvad? Hvorfor ser vi gået det her? Det passer meget godt ind i det nye podcastformat. Så er arbejdet for i dag snart ved at være færdig, og Roy, han er altså lige ved at teste lyden, hvordan den går til podcasten, vi har fået sat op her. Så ja, jeg tænker, vi kalder det for i dag, og så ser vi, hvad der skal ske i morgen. Ikke, Roy? Yeah. I speak too quick. I don't think you do. If I listen to myself on the... I need to like calm myself down a little bit. Hvorfor snakker I på dansk? Are we going to Amsterdam? Ja. No. Inside you. No thanks. Spændende. Vi filmer. Hej. Hygger jer. Ja. Mr. G. Lesman. Det er Lesman in the house. Kun 4 i dag. 4. Ja. Jeg kan se dig om aftenen, når du kommer efter luk. Jeg kommer altid efter luk. Ja, så jeg kan se dig i dørtelefonen dernede. Det er meget sjovt. Ja, Der er varmt vand, gutter. Roy, han må forklare om cardshows. Ja.
So, Okay. Roy, what's going to happen? We, as Nordic Collect, we are going to, sometimes in the future, in the not so far away future, distant future, going to card shows. And we're talking about LA Collecticon, Comic-Con, not Comic-Con, that's not a card show. No, I don't think so. I don't think so. No. No. Card shows in the entirety of Europe. We're going to start close by. Norway, Sweden, maybe Finland, the Netherlands, Germany, if they even organize that. Also Sweden? Yeah, why not? Think so. Any case, Benjamin is going to pay for all the tickets. He needs to buy me a passport because I don't have one. I'm illegal. I have a mental condition. You're doing very good. Thank you. Oh, thank you. Yeah, that's it? That's it. Yeah, that's it. Have I said card shows? Yeah. Card shows. Perfect. Last words. Yeah. Benjamin told me that I can dictate my own hours. So I'm just going home whenever the fuck I want. 24 hours later. Lad os hoppe ind og se, hvad der sker i dag. Status i dag er at simpelthen, at der bliver beklædt vægge nu. Lad os lige hoppe op og se, hvad der er gutterne laver ovenpå. Der er sgu da mørkt heroppe. Jeg kommer lige. Jeg siger ordenmæssigt, så er der kommer styr på det, ikke? Kartmarker? Nej. Er det stadig kaos? Jo, lidt. Nå, jeg har lige fået en opdatering her for gutterne. Benji har åbenbart fået en sindssyg dag. Han vil simpelthen beklæde det her vinduet med et fjernsyn. Og så ikke nok med det, så skulle det også kunne køres ud. Var det sådan, der var? Ja. Han vil trække det ud. Så man kan se lidt over i sofaen over. Ja. Hvad laver du? Jeg kan ikke finde ud af den her. Skal jeg hjælpe dig? Nej. Det må være. Jeg kunne forstå på gutterne derovre, at du vil gerne have et fjernsyn af. Ja. Forklar lige, hvad du har tænkt dig. Jeg ved det jo ikke. Jeg regner med, at der skal fjernsyn op. Som skal kunne køres ud. Ja, det kommer til at køre det ud, så man kan sidde over, at der kommer en sofa over hjørnet, regner jeg med. Derovre. Ja. Så kan man køre fjernsyn. Så kan man sidde og se, gud forbyde det, fodbold. Men hvad? Hvad? Og spiller kun Pokémon på det tv. Ja. Og så tænker jeg, at der skal være lidt hylder og sådan noget. Rundt om fjernsynet måske, eller et eller andet, jeg ved det ikke. Også hylder. Det bliver sindssygt jo. Det er ret godt. Det bliver ret godt. Ja, gutterne bliver jo nok først færdige om 3 uger, men altså det var det. Hvad var det, der skulle ske her nu? Så lidt som muligt. Lige nu roder det ret meget, kan man sige, ikke? Ja. Men kan du ikke forklare lidt om, hvad dine planer var? Lad os se det kamera der. Prøv at se lige der. Det betyder, at den kan se i mærke. Det er fordi, jeg tænker, at vi udvider kartmarkedet til det her. Så der bliver faktisk bare lukket af. Altså det er jo fordi, at... Ja. Og nu larmer de igen. Nu blev de irriteret, fordi jeg sagde, at de ikke lavede noget. Det er fordi, jeg regner med, at vi skal åbne op herover. Har jeg slet ikke sagt det til dig? Vi åbner op her, og så her til disken. Og så renoverer vi det her ude, og laver det her til butik også. Og det her, det er så det midlertidige podcastrum, men det ryger så væk. Det ser fandme sløjt ud. Ja, det gør det. Og så vil jeg gerne have epoxygulv på herude. Nej, det ved du ikke. Jo. Nej, det ved du ikke. Jeg har set sådan et, hvor de putter guld og mørkebrun og lidt sort i, og så laver de der effekter. Ja. Det ser sygt ud. Ja, det ser sygt ud, Ja, det det ikke? vil jeg gerne have på alt det her. Sgu det dyrt. Nej. Okay. Der kommer også noget heroppe i fremtiden. Er det ikke noget med det? Jo, det bliver lavet til Streaming. slyngelstue. Nej, det er nok mere her, der er slyngelstue. Ja, ikke? Jo. Streamingrum, det er det? Ja. Så skal Sepp sidde og streame hele dagen lang. Ja, fedt. Hvor kæft, det larmer, mand. Ja. Så jeg sagde i videoen, så siger jeg, når man så nu, da I begynder at larme, så nu laver de noget, fordi jeg har sagt, at de ikke laver en skid. Ja, det er sådan, det er. Nej. Skal vi snakke om andre spændende ting? Det ved jeg ikke. Jeg tænker, jeg skal i gang med det kedelige at få ryddet op her nu. Rydde op her? Ja. Okay. Ja, jeg er lidt træt i dag. Har du egentlig bakket dit hoved op i den her? Nej. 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 Jeg har gjort det 2 gange nu. Du er også idiot. Står med hovedet med den her. Hvad fanden sker der her, mand? Og lad os lige prøve på at tænde lyset hernede, så vi kan se what a mess. What a mess.
Nå, vi ændrer i tingene hele tiden. Så nu er vi altså kommet frem til, at, som I nok godt ved, vi kommer til at lave nogle podcasts her i forretningen. Og første afsnit kommer vi til at skyde herude i det gamle kartmarkerrum, og det ligner bare lort, for at sige det mildt. Men det kan også noget, det har sin charme. Så første afsnit af podcasten bliver derude. Hvad så, Benny? Hvad laver du? Hvad skal du? Sneskraber. Sneskraber? Der er jo ikke sne. Nej. Jeg skal have det her vindue. Gud. Er det svært at få af, Anders? Ja. Ja. Så jeg kan skælde kunden ud, fordi der er fandt det. Er det... Hvad er det tegner med? Bare en almindelig Det er sådan noget vinduestus. Vinduestus? Ja, det bliver bare, når det bliver tørt, så ikke så tørt. Det var det, han skulle bruge sneskraberen til. Så tænker jeg, hvad fanden er det, han snakker om? Hvad siger, han skal bruge en sneskraber? Men ja, kartmarkedet. Første episode af podcasten bliver optaget derude. Jeg er i gang med at rydde op, og kunne forestille mig, at det her lille hjørne, det kunne være et virkelig lækkert podcastrum, indtil at det projekt derude er færdigt. For det er uden sammenligneligt meget federe, end hvad det her kommer til at blive. Så det er den midlertidige station for podcasten. Første afsnit ude ved kartmarkerummet, som sagt. Og ja, back to work, I guess. Vi skal rydde en masse lort op. Skal vi se, om Benji han har fundet en sneskraber. Det har han. Og Mathias er på en omgang kattepis igen. Ja. Det virkede lige før. Men det virker ikke jo. Den første virkede, så var det god. Okay, det var kun lige den røde her. Ja, den røde er nem. Den kan du gøre af med... Fuck, jeg er god. Men alle de andre kan du ikke. Hvad fanden er det for pis? Bare taget de røde. Ja. Har du ikke knivsbred? Nå, imens de andre leger rundt, så er det back to work. Og lave noget, der faktisk gør noget nytte, ikke? Hvad laver du så? Hvad jeg laver? Du går bare rundt med kamera. Ja. Hey, det kan jeg altså også noget, Anders. Nej. Hernede. Hvad så? Det er vel forhåbentlig lidt pænere end det der. Ja. Vi har jo kun lige ryddet op, jo. Prøv at se, hvor pænt det er til gengæld, ikke? Det der ser sådan ud hele tiden. Der med den, der lignede lort. Nej, det ser sådan ud hele tiden. Godt. Skal der her? Hold kæft, mand. Det er farligt at være her, jo. Men det begynder at ligne noget, kan man se her. Rammen er snart færdig til fjernsynet herover, og den ene væg er også ved at være der. Har I noget klogt at sige? Go away. Der skal spændende ting at sige i Bæksten. Vi har nu fået vores integration fra kartmarkedet. Det betyder, at vi har alle enkeltkort fra kartmarkedet. Det er cirka 100.000. Vi har både Pokémon, der er 76.000, 72.000, et eller andet den dur. Men vi har også Disney, vi har også Magic, vi har også One Piece. Og Riftbound. Vi har også Riftbound. Ja, og det kommer både på 3D, det kommer på vores hjemmeside, og så er vi på kartmarkedet også. Så stay tuned. Hvorfor rydde op? Ja, jeg har ryddet op helt alene. Og så har vi en kælder hernede. Det er Mathias' nye kælder. Det er Mathias' kælder. Jeg ved ikke, hvad der er hernede. Hvad er det her? Puh, lad os komme ud. Ud. Super spændende. Og så har vi fået vores oliefyr til at virke. Det er også ret spændende. Det manglede åbenbart vand. Jeg troede, det skulle have olie. Og så har jeg lige ryddet op her. Jeg lagt det på hylder. Det var jeg glad. Det var fedt at lægge det på hylder. Og så har jeg fjernet noget af det lort, de andre har lagt herude. Og det her, det virker altså ikke særlig godt. Jeg tror, der kommer vind ud her. Det er Matty. Mathias, han har fået fri i morgen. Hvis han når at liste alt det her, skal I se det? Han skal liste den her, og den her, og den her. Og det skal han gøre manuelt. Og så skal han skrive standen på alle kortene. Så det er noget at arbejde. Du skal også sortere dem, Mathias, det er vigtigt. Bark for me. Nej, only it. Nu er vi ved at have nået enden af rosinen af pølseenden. Enden af den. Vi er ved at være, vi er ikke ved at være færdige med at renovere, fordi der går lidt tid. Det er mandag, tror jeg. Nej, fordi mandag, der er tømmerne færdige. Jeg havde regnet med, at det gik lidt hurtigere. Men nu har I set lidt, hvad der sker indtil videre. Jeg har det grimmeste billede af ham.
Altså, ja, det finder jeg lige. Jo, jeg finder lige. Det er det grimmeste. Når jeg åbner appen, så den fryser den lige et øjeblik. Og så nåede jeg nåede at tage et screenshot. Hvor grimt kan man være, man. Tak for i dag. Følg med i vores renoveringsprojekt. Stay tuned. Vi ses. Ha' det godt. This actually doesn't hurt, but I can't see shit.